Det her, det er vores VIP-sted, og vi kan spørge de andre om, hvad vi laver. Så kan vi lige finde nogen. Hej. Hvad er det, vi laver her? Vi sidder og laver sådan klippeting, og sådan, og så man kan hænge op på den der væg derovre. Ja, skal vi lige gå over til den væg? Nej. Og så hænger man det så op her. Jeg er faktisk i gang med sammen med Nana at lave den her. Hej Nana.